egeskov. Ja. Påske egeskov. Ja. Og vi har overskov. Ja. Ja, du må gerne få sutten ud. Du må tage den i lommen. Vil du have den igen? Vi er på æggejagt. Så fandt vi det første æg i reden. Der. Skal jeg så finde noget at skrive med? Ja, det skal du. Okay. Og så er der en lille gåde derovre. Men, Kan vi løse den? ja, det er så lige det. I fuglens rede er æggene gemt, hvordan han har endnu det have glemt. Hvis de mere tid der ligger, hvad mundso der sker, når æggene klækker? Kommer der en kylling, en kanin eller en kat? Helt klart en kat. Nej, de kommer ikke ud af æg. Jeg tror, Nå. det er en kylling. Ja, det må vi gå med så. Okay. Hvad siger du? Nå, vi skal videre til næste. Ja. Der er påskeæg. Det er så flotte. Ja. Wow. Det er så flotte. Ja. Nej. Fru Elise Harfeldt sidder fast. Ved hullet i træet bliver hun mast. Hun sikkert efter æggene lede, men fjollet at kigge i her Fips rede. Er det så pindsvins, ules eller maksmus rede? Bedømt ud fra det der, så må det være en ule. Jeg er enig. Er du enig, Valdemar? Meget enig. Ja, tror du også, det er en ule? Ja. Kan du fortælle, hvor vi skal hen næste gang? Jeg lige tage min rejse, det snart. Så nåede vi et nyt sted. Og se alle de harer. Se alle de harerumper på række. Haren arbejder. Ja, han knokler rigtigt. Ægget er fundet, men haren bruger mange kræfter. Så hvad må han graver efter? Ja, det er et godt spørgsmål. Er det kål? Er det æbler? Eller er det gulerødder? Ja, gulerødder. Det tror jeg også, det er. Det kunne det godt tyde på. Må jeg lige lunde? Ja. Gulerødder. Og det var det nummer 2. Ja, de bliver fine ud. Ja. Ja, en hare. Det er også en hare. Skal vi ind på legepladsen? Skal vi lige ind på legepladsen? Nej, der er en brandbil. Ja, det er det. Nu står vi så her. Ja, så er vi inde.
Der bliver bare skubbet godt. Ja. Det er god ved det. Prøv at se derovre. Der går duer. Så fandt vi endnu en. Uden mad og drikke duer helten ikke, og op fra jorden en gulrod stikke. Sikke maven den knurrer, men hvad mon øjet det skuer? Er det ægget, der lurer? Og hvor lurer ægget? I træet, i jorden, i vandet. Kan vi se et æg? Hov, det er mine solbriller. Det er ikke et æg. Hvor er ægget? Hvor er ægget? Det ser ud som om, der hænger et æg lige der. Ja, det må næsten være et rosetræ. Ja. Der står i hvert fald Rosenhaven. Det er rigtigt. Så må have på. Sådan. Er det bedre? Vi satser på, det er i træet. Nej, altså solen den er deroppe. Men forhåbentlig kommer den. Ikke vejen. Så fandt vi en mere. Det var nummer 7. Yes. Her bor haren i ro og mag. At finde ægget må være en smal sag. Men hvor har herr Elliot ikke kigget, selvom ægget der længe har ligget? I haven, bag huset eller på taget? Af med tæppet. Ja. Men jeg ved ikke, om det er det. Vi må hellere lige kigge, om der er andre. Var der det ikke inde i huset? Jeg synes ikke lige, jeg så noget. Okay, Der er altså også gulerødder derovre. det er der. En lille gulerødsmark. Så tror jeg, de bliver lidt grøntsagssål. Så er der bag huset også. Og så er der selvfølgelig det oppe på taget. Ja. Men der er ikke noget heromme. Så vi må regne med det på taget. Så er det et D. Et D Ja. på den her. Det må du lige tegne. Ja. Så mangler vi 2. 4 og 6. Så skal vi hjem og hænge æg op i alle vores træer. Ja, Det er så flot ud. det må Jeg ved, man om vi sige. kan købe dem op i butikken. Det kan det godt være. Ja. Så er der endnu en gåde der. Ja, der er dækket op. Op. Ui. Nå, nummer 4. I det lille tehus ægget sig gemmer, men hvordan må han det så let glemmer? Det sker, når han med venner skal hygge, og en dejlig varm kop bip må brygge. Så er spørgsmålet, om det er kaffe, te eller kakao. Hvordan finder vi ud af det? Er det ikke en tekande, der står deroppe? Skal vi gå op og kigge? Lad os gå op og kigge. Vi må hellere være helt sikre. Der er æg på et fad. Men ligner det ikke tekopper? Det ligner tekopper.
Så gætter vi på tekopper. Der er nok ikke te i den, men den vil også være kold herude. Ja, må ikke. Jeg synes, jeg kan det. Så siger du, Valdemar. Kan du, Tom? Nå. Det må være te. Ja. Det er ret lidt hun. Sådan der. Yes. Vi vender kareten. Rup. Og rup. Så der går mere bak. Så det skal være et E, du skal skrive. Men hvad er det, der tramper på min brød? Tror du, der er nogle spor herinde? Ui. I den gamle smede. Ej, nu kan jeg ikke, at du stykker. Det var der lige der. Ved smedjen siger det klink, klunk, klak. Ægget er i stykker og skal måske fikses med en tang. Når noget går i stykker og skal blive klar, hvad bruger man da? Ved du mon svar? Er det lim, en farveblyant eller en saks? Tror du, man kan klippe det sammen? Nej. Nej. Tror du, man kan farve det? Nej. Nej. Det er ikke rigtigt. Jeg tror, der skal noget lim til. Ja. Har vi noget lim? Nej, Nå. ikke umiddelbart. Det ligger et fint æg der. Næsten lige så flotte som hipster. Og så er der tilbage til fremtiden bil herover. Og Flying DeLorean. En Harley Davidson. Så er det en Ferrari også. Nogle af dem her, jeg tænker, er de allerede på museum? Ja, ja. Det er, altså den der kan man jo møde ude på vejen stadig, ikke? Det kan man jo sådan set alle sammen. Yes. Der er en Ellert. Den så jeg slet ikke. Et fantastisk køretøj. Nå, lad os se. Hvad skal der stå? G-U-L-E-R-O-D. Gulerod. Gulerod. Jamen, så er den jo løst. Så er vi med i konkurrencen om 4 fribilletter til Egeskov. Skulle det bare det lige? Hva? Så det må vi aflevere, når vi går ud herfra. Ja, det er rigtigt. Du skal ikke åbne dine sko. Ja. Nej. Ja, så skal vi videre. Ja. Er du klar på at gå videre? Ja.
Det er altså bare rigtig godt. Nu må vi ikke gøre på start, fordi der er sindssygt her. Ja, det er ikke godt. Fartradar. Og så er der nogle gamle politimotorcykler. Men det her over, det er jo det rigtig fede. En grøn Puch Maxi med mælkekasse. Det ved man ligesom hvad er. Det er lækkert. Og en postkasse. Det er jo alle de ting, som der ikke eksisterer mere. Næsten. Så er der ellers bare gode flasker. Masser af cigarer, cigaretter og øl. Man kan jo ryste en kok, jo. Ja, nu er den også meget rystet. Ja. Der er påskejagt. Igen. Påskeharer har gemt 8 påskeæg på Camping Outdoor Museet. Find dem og svar på spørgsmålene, så deltager du i konkurrencen om 3 overnatninger på en af vores 20 DCU campingpladser. Så kan vi komme ud og sove ude. Ja, det bliver godt. Det er jo hyggeligt. Kan jeg scanne? Ja. Jeg scanner. Bromse. Der er der et æg der. Ja. Og det er også 1 og 2. Okay, det kan være, jeg skal læse den forhånd. Deltag i påskejagt. Hvor langt kan den... Hvor langt kan den nye Kia EV3 køre på en opladning? Nå, det skal vi nok finde ud af, men den holder lige der. Det kan man læse sig til. Har rækkevidde 587 km. Yes. Det er heldigvis også et af svarene. Men det var da altid noget. Ja. Ja, det var det til dig. Så er der pølsepause. Ja. Jeg er færdig. Jeg kunne ikke vente. Nej, lad os så sige, at når der er pause, så er der pølse. Ja. Men her er der Jeg tog en pølsepause. for længe spilletid. Ja. Er den varm? Nej, det tror jeg ikke. Den anden bare lun. Her der hænger cyklerne i luften. Og der er stadigvæk påskeægsjagt. Ja, jeg var lige lidt forvirret. Ja, jeg kunne ikke finde de rigtige. Den rigtige rækkefølge. En kratte. Ja. Ja, jeg tror, jeg har gættet rigtigt. Vi finde ud af, om alt udstyr fulgte med der. Jeg har set nummer 8. Det må vi ind og kigge på. Den lille telt, det er, når I skal på fisketur, dig og Valdemar. Ja, Så kan I sove i det. Se. der er også allerede en fisk. Ja, der er også fisk inde i teltet. Det vil jeg måske brage til. Ja, det er måske lige lidt for meget af det gode.
det sidste æg herinde. Ja. Du har snydt lidt og gået rundt Ja. og taget dem. Yep. Så vi ikke Fulgte skulle bruge alt hele dagen. udstyr med. Ja, det gjorde det. Så kan vi også være med i den. Så er det Falkmuseet. Hurtig hjælp er dobbelt hjælp. Så for pokker der. Ligner jeg en falkredder nu? Ja, det derhen af i hvert fald. Ikke imponeret? Nej. Meget. Og den er lavet af Lego. Det er så en større model. Ikke af Lego. Skal vi alarmere nogen, der ligger i hinanden? Gør det? Hjælp, hjælp! Ja. Vi går ud og flyve med den. Der står der bare lige en hjælpjagger. Der er missiler på. Ja, det er der også. Ja. Spidsen af en jetjager. Er vi klar? Er vi klar? Ja, så er vi ude at køre. Kommer der nogen krykker her? Ikke i dag. Uh-oh. Det kan ikke ligge. Ui. Se. Han kommer over foran trækoppene. Ja. Der er ikke meget issal i dag. Ellers så har jeg givet en. Ja. De ligger stående. Den finder regnen. Så har vi været på påskejagt. Se, du har fået et påskeæg. Ui, Og så? det var for alle dine anstrengelser Ja, det var godt gået. med at Og rime næsten, rigtigt. næsten ikke noget brok. Se. Ui, er det rundt, de tripper? Ja. Her så er det chokolade indeni. Ja, det var Egeskov. Der er god plads i dag. Ja.
Nu kører vi en tur i Lidl og handler på vej hjem i Ringe. Ja. Skal vi have den? Ja, den er rigtig god. Ja, det skal vi have. Ja, og vi får fyldt vognen. Spændende ting. Ja. Ja. Chips. Ja. God den, ja, det var godt. Så er det bare om at fylde op herom. Yes. Nå, men det var dagens video fra Egeskov og Lidl. Ja. Med lidt påske. Nu skal vi hjem og hakke ukrudt. Ja. Og køre i sådan en vogn der. Ja. Der kan... Det er meget smart. Ja, så man kan lave forskellige ting med. Ja, det er smart. Ja. Jeg kan bare ikke være i bilen. Men Nej. det finder vi ud af. Ja. Ligger den på taget. Op på taget. Ja. Hej.